og velkommen. Vent. Jeg skal lige vente et øjeblik. Vent lige hurtigt. 2 sekunder. Først fortæller jeg lige en lille vits. Vent lige 2 sekunder, folkens. Vent. Hej og velkommen til den her video. Ja, i dag skal jeg så lave en video, hvor jeg laver sådan nogle test. Det er sådan en sæson med kun 10 afsnit. Det her er en test 1, det er en polo. I hvert fald, når du blander en fersken og en polo sammen, så sker der et eller andet i din mund. Så sker der et eller andet, hvis du putter den i munden på samme tid. Det var skal de vise jer noget. Det her. Wow. Ja. Det er ikke interessant lige nu. Men der kan godt ske noget, og der kan ikke ske noget. Så lad os bare begynde. Er I klar? Okay. Det smagte ikke godt. Nå, men vi ses i næste video. Hej hej.